Ja, det er ikke kun rødning, det er ikke kun rødning, hun er god til. Skål, skål til alt muligt andet. Du skærer jern, jeg har da briller, kan du. It's a funny Tuesday today. Ikke jern. Hej. Hej, venner. Hej, jamen det er godt nok ikke mistet, men. Det er et kæmpe stykke jern, det der. Åh, oh, der kom Ivan. Hvad er Misa? Ja, hvad siger du? Hej, Ivan. Ja, du skal hjælpe, ikke? Ja, du skal lige hjælpe til. Ja, det er rigtigt. Det siger man behøver ikke betale for at gå i Fitness World. Her, der kan man sgu bare arbejde på matriklen. Er det her stærk, ikke? Men lige nu, det synes jeg ikke, det virker. Han er mine briller, du. Okay, Ivan. Nu skal du se, mor tager det sidste stykke. Ja, jeg har lært, hvordan man gør. Når man ikke har nok vægt omkring sig. Ja, de mænd, vi har, de er ikke stærke nok. Sådan er det bare. Den er næsten. Kan I høre en jubel lige om lidt? Jeg skal bare ikke give op. Hvad siger du, Basse? Du siger ikke noget. Kan du varme mig selv op?